gang med en BMW E60, en M5'er V10'er, med en rigtig dejlig S85 motor. Bilen har en tændingsudsætter, og den ligger en fejlkode på tændingsudsætter på cylinder 6. For lige at kontrollere, om det er en tændspol, der er fejlen, så har vi byttet rundt på tændspolen fra cylinder 6 og cylinder 7, for at se, om fejlen den flytter sig. Cylinder 7. Meget bedre. Så lyder V10 som V10 igen. Fantastisk. Hos Milman går vi altid grundigt til værks for at finde den bedste løsning, billigt og effektivt for dig som kunde. Det er den bedste løsning for dig og os. Hos Milman sælger vi dele til BMW E60, uanset version, om det er S85-motoren i M5'eren, eller om det er en anden udgave af E60'eren, eller der er en M6'er, eller en helt tredje BMW, så findes delene på Schmidtmann.com. Schmidtmann sender dele til hele verden, og endda fragtfrit i hele EU på ordre over 167,5 euro. Voluminøse varer, eksploderet global shipping, meget billigere end du måske forventer. Kunne du lide, hvad du så og hørte, så del det med en BMW og Mini-associeret i dit netværk, og lad os vide det i kommentarerne herunder. Vi ses på Schmidtmann.com.